Kanin. Hvor kedelig, lady. Lige for langt, så gik vi med, så nu skal ikke farven. Det står bare og stiger. Du nærmer sig skridt. Det var virkelig en langsom jagtteknik. Taktik. Nu kommer jeg så meget i om. Så, bare benene. Tør jeg? Nej. Nej. Jo. Nu mister hun koncentrationen. Nu mister hun koncentrationen til et eller andet. Jeg kan høre, hvad der sker. Hun har jo en god hovedbetagelse. Tilbage til punkten. Hvad er det, bagvind står? Det lugter. Han står på Ej, hvor er hun kedelig. Hey, der kommer den. Jeg troede, det var alvorligt. Tror jeg, det kan gøre. Okay, hvad er der med kaninen? En død eller sådan noget? Nej, den. Hvor vil man have forsøgt lidt efter? Det siger Det er på en ben. Gå nærmere. Ej, hvordan er det, hun går? Ja, så er det langsomt, Ellie. Jeg når at dø 4 gange. 4 gange? Mm. Stille som en ninja. Ja. Nu kan den gå i stå igen. Jeg tror, vi skulle have trække hende op. Den sidder bare der. Kaninen. Det bliver et langt videoklip. Hvor meget har den lavet? 3 minutter. Bare en kanin, der bevæger sig. Så sker der noget. Skal jeg kaste ned på den? Altså, det var bare helt væk. Okay, igen. Okay, jeg har løftet kun benet. Gør et eller andet. Okay, jeg har mistet interessen for det her. Ja, det er tilbage og pengene kom ind. Pause igen. Er kaninen lidt væk? Nej. Er det hende, der gør? Ja. Den gider ikke bevæge sig. Du har en kryster, eller? Hvor fanden var det, han kryster? Hvor bakker du? Det er bare en kanin. Hej. Hun har opdaget mig. Hej. Det glor du på. Så går du tættere på. Ej, du kan ikke være bange for en kanin. Du er ikke min hund. Du er ikke min kone.